Han har millioner af streams. Men under den succesfulde overflade... Verdens bedste fucking DJ, lige der! ...gemmer der sig en grim sandhed. Tre artister står nu frem og fortæller deres historie. Så hvad, du vil snakke om Emil Lange, eller hvad? Du lavede en diss-sang, som handler om Emil. Jamen, det var, jeg var i studiet en dag, hvor jeg bare drak mig fuld med Albert, produceren, der laver Benals beat. Og så laver jeg også bare lige sådan en diss-sang til Emil Lange, fordi han irriterer mig stadig, du ved. Og det var ikke meningen, at den nogensinde skulle ud. Og nu kan jeg se, at han er begyndt sådan at spille den. Haha. Han er sådan musikkens svar på McDonald's og Burger King. Jeg er ligeglad med Emil. Jeg er pisse ligeglad. Emil, vil du udgive en sang? Hvilken sang? Tænker du på? Fuck dig, Emil Lange feat. Tobias Rahim. Den der er lavet i studiet? Ja. Vil han udgive den? Ja. Ja. Jamen, jeg lærte Emil Lange at kende ved, at han fløjtede rundt på nogle diskoteker, flakkede rundt som sådan en ung knægt, og så tog jeg ham ind under vingerne og lærte ham, hvordan man DJ'er. Så endte det jo så med, at vi lavede 10 år. Jeg kunne mærke en skid til den succes, i hvert fald ikke på den økonomiske front overhovedet. Aftalen var sgu da, at vi skulle dele over i porten. Altså, vi snakker flere millioner, er du klar over, hvor meget man tjener på streaming? Du tjener styrtende med penge, musikbranchen går stødt op, og alle bliver signet, og Donny Melange, han får hele svineriet. Og så stak han af. Og jeg prøvede at ringe til ham, jeg prøvede at få fat i ham. Han burde være hjemme og give mig mine penge, og han render rundt og brænder mine penge af. Lange, det her, det er sidste advarsel. Du kommer hjem nu, og så når jeg så bare med at klippe pikken af dig. Uppercut. Det er jo min skyld, at Emil Lange får lov til at spille overhovedet og producere musik, lave musik og har venner i det hele taget. Jeg er jo på en eller anden måde broen mellem Emil og virkeligheden, og det er stukket af for ham nu. Han er blevet glad for sig selv på en måde, der ikke matcher hans produkt. Hvad så? Jeg sender Emil Lange. Hun kan heller ikke lide ham. Der er ingen, der kan. Han regner med, nu han Ronaldo. Du er ikke Ronaldo, Emil. Emil Lange er ene mands skyld i, at Benal ikke eksisterer. Han har dræbt Benal. Ideologisk set går jeg ikke ind for dødsstraf. Men hvis jeg møder Emil Lange en dag, så dræber jeg ham. Sager om bedrageri, svindel og fusk. Emil fucking Lange, jeg har kun givet dig god energi. Jeg har kun talt til dig med respekt. Jeg har kun kommet med god energi til dig. Og du er kun kommet med det modsatte til mig. Hvis du ikke kan se ubalancen i det, så er du syg. Jeg ved godt, det kan være hårdt, Emil. Jeg ved godt, det er ikke nemt. Men det handler fucking om at se ind af nogle gange, du ved. Jeg er den bedste version af mig selv lige nu, og Emil, jeg tror ikke, du er den bedste version af Emil. Og det tror jeg ikke, du har været i lang tid. Jeg tror ikke, musik er godt for dig. Fuck dig, Emil Lange. Emil Lange. Emil Lange. Emil Lange. Ja, du kan selv høre, hvem der har fundet på det lort. Emil Lange. Og så render du rundt og opfører dig, som om, at du er fucking the man. Og du er ikke en skid. Du er en lorte DJ, og det er min skyld, at din karriere overhovedet er blevet til noget. Hvis det ikke var for 10 år, så var der ingenting. Det ved vi. Jeg er din far, jeg er også din mor, og din onkel, og din hund, og din bror, og din nabo. Jeg er alt, hvad der overhovedet er rundt omkring dig. Så kom tilbage med mine fucking penge. Du ved, du skylder dem. Emil Lange. Nye piger kommer op. Piger? Det er mig, der har fucking skaffet dine piger. Alle dine piger, du har også til at skaffe dem. Din fucking hund. Emil, hvis du hører det her, skal du vide, jeg har en varevogn, der kører rundt i Danmark 24 timer i døgnet og leder efter dig. Hvis vi finder dig, Emil, så skal du ikke blive bange, så skal du bare tage med. Vi er mange, der er bekymrede for dig, og det er klart, du kan ikke undgå at få den røvfuld, du så længe har kæmpet for at få. Meld dig selv, Emil. Det er altså ikke pæne ord, som bliver sagt om Emil Lange. Men hvad har manden selv at sige til kritikken? Vi satte ham i stævne til et møde om hans karriere og konfronterede ham med anklagerne.
Vi har fået til lige at forstå to sekunder, fordi hvad er det helt præcis, du vil have mig til? Altså, vi har bare lige kort interview. Jeg er fucking travlt i dag. Jeg har taget tid ud af min kalender til at gøre det her. Så det skal gå stærkt, fordi jeg har fucking 10 minutter. Ja. Jeg vil bare gerne stå. Hvis du vil have skabt, så har jeg 8. Så jeg sender mig ned. Emil, du har lige lidt fnuk. Det er fucking, det er jo jakken, mand. Jeg skal ikke have det her fucking lort. Jeg skal ikke have noget fucking make-up. Du kan godt fuck af med det der. Jeg gider det ikke. Yes. Emil, velkommen til. Tak. Hvordan går det? Altså, jeg synes, det går rigtig godt. Du har jo blandt andet lavet to sange. Ja. En med Emil Simonsen fra Suspekt, og den anden Benjamin Hav fra Benal. Hvordan har det været, og hvad er dit forhold til de to artister? Det er jo ligesom den der med at begynde at lave noget, man elsker med sine allerbedste venner, ikke? Og ligesom kunne tage dem i hånden, og de ligesom er med til at løfte mig, nu hvor jeg også har hjulpet dem i så mange år, ikke? Det er seneste single. Det er fedt, Tobias Rahim. Og den hedder Fuck. Han er en fed fyr, Tobias Rahim. Han er virkelig en sej fyr, altså. Vi havde nogle sindssygt gode dage i studiet, og det var sgu tid til et diss track til mig selv. Og Tobias var med på ideen, altså. Jeg har faktisk talt med Benjamin Hav, Emil Simonsen, Tobias Rahim. Og de havde faktisk nogle ting. Har de det? Ej, fedt. Ja, det er Tobias jo. Jeg synes, han er... Jeg synes ikke noget godt om ham. Det er okay, jeg ryger, ikke? Nå, Emil, ja. Altså, han har kun gode ting at sige om mig. Kom tilbage med mine fucking penge. Du ved, du skylder dem. Emil Lange. Emil Lange er ene mands skyld i, at Benal ikke eksisterer. Han har dræbt Benal. Jamen, kommer de ud om lidt? Altså, er det sådan noget skjult kamera? Alle skal pranke Lange. Altså, det... Du har sammen... Prøv, meget simpelt. Vi er fucking færdige nu, okay? Altså, jeg gider ikke det her mere. Vi er ikke færdige. Vi er fucking færdige, okay? Kan du fatte det? Vi er jeg tager en fucking ejendom, jeg tager en smøger. I får mig herned, I får mig til at ligne en fucking idiot. Det skal bare ikke fucking ud. Martin, kan du fucking fatte det her? Men du har jo snydt med mig. Jeg har ikke fucking snydt med nogen. Prøv at lade være med fuck det her ord. Altså, hvad fuck er det her for noget? Emil. Jeg gider ikke finde mig det her. Vi er jo ikke færdige nu. Vi er færdige, når jeg fucking siger, vi er færdige. Kan du fatte det? Du skal ikke komme her. Prøv at fuck det her ord. Fuck dig, fuck dig og fuck dig. Emil.